Hvis du synes, det her det minder om en campingvogn, så er det ikke helt forkert. Fordelen med den her campingvogn, det er bare, at den også kan sejle. Prøv at komme ind og kigge. Campboat, som den her nye danske opfindelse den hedder, den er meget inspireret af campinglivet. Og båden her, ja, den kan altså også bruges på land, fordi så stiller du den bare op på campingpladsen, og så bor du i den ligesom en ganske almindelig campingvogn. Men hvis du hælder den ned og ligger på vandet, ja, så triller du den altså bare ned i vandet og fortøjer den. Og så ligger du herude og vugger, som du også kan se på billederne lige nu, så ligger man herude og vugger på vandet. Og indretningen, ja, den minder utrolig meget om det, vi kender fra alverdens campingvogne. Der er en sædegruppe, og hvor bordet kan slås ned, så du får en stor dobbeltseng. Og det, der er fedt ved dobbeltsengen her, det er jo, at der er det store koøje, så du kan ligge og kigge ud på vandet og ud på skyerne. Så er der selvfølgelig køkken med gasbluse og varmt og koldt vand. Der er også et badeværelse, der er et garderobeskabe, så alt det, vi kender fra en almindelig campingvogn, det er der altså også i den her. Og så har du bare den ekstra fordel, at når du kører rundt fra sted til sted, så kan du selv bestemme, om du vil bo på vandet eller på land. Det, der også er hyggeligt ved campboaten her, det er, at den har den her lille terrasse herude bagpå. Og her kan man altså sidde ude og nyde udsigten, når man nu har fortøjet ved en mole eller ligger i havn. Man kan også sejle herfra. Den er faktisk godkendt til at kunne sejle 12 sømil fra land. Og terrassen her, den kan man også bruge, når man er på land. Så slår man forteltet ud over her, og så fungerer det ligesom en almindelig campingvogn. Campboaten her, det er en prototype, og der er udviklet stadigvæk på den, men jeg synes, det bliver utrolig spændende at se, hvad det her det kan blive til. For tænk, hvilke muligheder du har med et køretøj, et feriekøretøj, hvor du både kan campere på campingpladserne, men hvor du også lige kan trille den ned i vandet og sejle en tur og lægge til i en havn. Det giver jo altså uanede muligheder både til vands og på land.